Hej Ole, så jeg vil gerne, det her det er min videoaflevering, så jeg vil gerne starte med at fortælle om det kosmologiske princip. Så det kosmologiske princip går simpelthen ud på, at universet er isotrop og homogen. Og det her det gælder så kun, hvis vi kigger på større områder af universet, altså mange galaksehober og ikke fx bare vores galakse. Så vi snakker om meget store områder af universet, når vi snakker om det kosmologiske princip. Hvad betyder så? Ja, isotropisk betyder så, at uanset placeringen i universet, vil man se det samme. Det vil sige, når man kigger ud, så vil man se de samme galaksehober, samme slags som antal galakser. Så hvis vi nu var i en helt anden ende af universet, ville vi se det samme som nu. Det vil sige, at der er en fast struktur i hele universet, og der er ikke nogen specifik retning til universet. Homogen, det betyder så, at alle dele af universet består sådan gennemsnitligt af det samme. Det vil sige, at hvis man tager et område af universet, så er der sådan cirka de samme grundstoffer og de samme galakser som i en anden del af universet i gennemsnit. Og det vil så sige, at der ikke er nogen specifik placering i universet. Hvad er forskellen på isotropisk og homogen? Så hvis vi kigger på de her cirkler her, så skal vi se, at det, hvis vi nu leger det univers, ikke? Så hvis vi nu var her, det vil sige, at det er isotropisk, fordi om vi så er her, ser vi det samme, ser vi de samme slags prikker, eller hvis vi nu befandt os her, vil vi også se det samme. Det her overtænkning, det er hverken isotropisk eller homogen, fordi hvis vi var her, ville vi så se noget andet. Vi vil se spidsen af til pil, i forhold til hvis vi var her, hvor vi så vil se siden af den. Og det heller er homogen, fordi du kan se, at der er hvide pile her, men der er nogle røde her, det vil sige, at det består ikke af det samme ud over det hele. Men de her pile, de er jo som sagt ikke det er som sagt ikke isotropisk, men det er homogen, da det består af det samme. Så det vil sige, at noget kan godt være homogen, uden at være isotropisk, men hvis noget er isotropisk, så er det også homogent. Ja. Til hvilken nytte? Ja, det vil så sige, hvad kan vi bruge det her til? Vi kan kun udforske en del af universet, at den del af universet, vi kan se på vores placering i vores galakse. Men hvad kan vi så bruge det til? Vi kan gå ud fra, at det vi ved om universet, og det vi finder ud af om universet, det gælder i hele universet, på grund af, at der ligesom er de samme strukturer, og der er ikke nogen specifik placering i universet. Så vi ved, at det vi finder ud af i det begrænsede område af universet, vi kan undersøge, at det gælder i hele universet. Ikke kun i det vi kan se. Ja, det var så om det. Så vil jeg fortælle, har jeg så her en regneopgave på Hubbles lov. Og Hubbles lov, det går simpelthen ud på, at der er en lineær sammenhæng mellem afstanden til galaksen og hvor hurtigt den bevæger sig væk fra os. Og det gælder så også i hele universet det her. Den er simpelthen V = H gange R. Og V det er så hastigheden, galaksen bevæger sig væk fra os. H det er Hubbles konstant, som er 22 km per sekund per megalysår. Og så er det så afstanden til galaksen. Vi har så fået en opgave, hvor der er den her galakse, som er 55,4 megalysår fra os, og så skulle vi så udregne, hvor hurtigt den bevæger sig væk. Så har jeg simpelthen taget R her og erstattet med afstanden, den var væk fra os, som er 55,4 megalysår, og så den på R's plads, og så ganget med Hubbles konstant. Det jeg så har fået er, at den bevæger sig væk fra os med 1218,8 km per sekund væk fra os. Og anden del af opgaven går ud på, at vi skal regne ud, hvor lang tid siden det er, at galaksen har været helt oppe af Mælkevejen. Og det har jeg gjort ved at tage de her 55 afstande her, ikke? Og divideret, og vi går så ud fra, at farten har været konstant. Det vil sige, at der ikke er nogen ændring i farten. Så jeg har så taget her de her megalysår, og så omregnet dem til kilometer, og så divideret dem med de her med farten, som er kilometer per sekund. Og så har jeg så fået, hvor lang tid siden det er, den har været 0, altså sammen med Mælkevejen i sekunder. Og det er så rigtig mange sekunder, og det har jeg så udregnet i år her, hvor jeg så har taget antallet af sekunder på et år, og så taget, det har jeg fundet ud af, og så divideret om antallet af sekunder på et år.
Og det har så fået til 13,6 milliarder år siden, at den her galakse var sammen med Mælkevejen. Ja, så vil jeg forklare lidt om de astronomiske cykler, eller Milankovic-cyklerne. Det er simpelthen, der er 3 af dem, og det er afstanden eller formen af jordens rotationsbane, altså rotationsaksen og rotationsaksen retning. De her 3 Milankovic-cykler, de påvirker jordens klima og temperaturer, og har blandt andet også, siges det, at forårsaget forskellige istider osv. Den første, der har vi jordens form, altså jordens bane omkring solen. Og den kan se lige nu er den ellipseformet, men den varierer mellem at være ellipseformet og nærmest cirkulær per 100.000 år. Og når vi kan se, når vi er her tættest på solen i ellipsens bane, så er det så vinter på den nordlige halvkugle, og det er så på grund af den her rotationsaksens retning. Det vil jeg så fortælle om lidt. Men hvis banen nu er rund, det påvirker så årstidernes længde. Og det er så sommer på den nordlige halvkugle, når vi er længst væk fra solen, og det er på grund af, at så rammer solens stråler mere stejlt på den nordlige halvkugle, hvilket så gør, at den varmer mere intensivt. Ja, det kan vi se her. Jordens rotationsakse, den er her, peger mod Nordstjernen, men den varierer også sådan per 41.000 år, tror jeg det var. Og det gør så, at det bytter om på årstiderne, og hvornår årstiderne simpelthen ligger. Ja, så det er ret sjovt, at der er sommer på den nordlige halvkugle, så den simpelthen er længst væk fra solen, men det er på grund af ja. Så er det den sidste her, som er jordens hældning. Og lige nu hælder den mellem 21,4 grader og 24,4. Det varierer også med 41.000 år. Og hvis der simpelthen ikke var nogen hældning, så ville der ikke være nogen forskel i strålingen, som solen ramte jorden med, og det vil så gøre, at der var ikke nogen årstider. Det vil så sige, at stor vinkel, stor forskel, ingen vinkel, ingen forskel. Og det var så det. Jeg håber, du nyder